Hvad så YouTube? Det er en lille... Yes. Hold det kæft. Nå, det er en lille let's play med MSP. Hold kæft, det er perfekt. Ja, en lille let's play, som I kan se. Det er ham, den lille idiot, I kan høre, der snakker, det er ham her. Hold da kæft, mand. Ja, jeg tror, vi går ind, og så prøver vi da lave lidt af hvert. Nå, I må gerne adde mig, jeg hedder Patrick 0404. Ja, jeg er level 5. Jeg er level 6. Jeg har ikke ret mange penge. Hey, hold dit kæft. Hey. Gik det, eller hvad? Det ved jeg ikke. Gik det, eller hvad? Jeg skal prøve at råbe på ham igen. Det ja! Det hjælper ikke. Ja, vi går lige i petpakke. Vi skal skaffe nogle flere penge. Vi skal have et pet mere. Eftersom jeg ved. Tror jeg det. Jeg har kun 3 pets. 3 pets, jeg er klar over, hvor lidt det er. Rille. Nå, en lille let's play. Yes, en lille let's play. Yes, en lille let's play. Ja. Jeg tror, vi stopper videoen lige om lidt. Ja, det var en let's play. Ja, det var en let's play. Ja. Nu stopper videoen. Ja. Hey, nu stopper videoen. Ja. Stopper videoen. Ja. Stopper videoen. Ja. Snakket sammen i en halv time. Tillykke. Der er bare lige noget galt med bandekagen.